har jeg startet den. Så bare lige lade være med at trykke på noget, og så bare lige... Prøv lidt, nu skal du gå ind. Ja, så kan det være, du får lov til Du at kan se se det det på filmen bagefter. Jeg kigger ikke, det er ved ryggen til. Ja, Gå det ind. er den vej, der. Jeg kan lukke. Det kan du få et andet sted. Men jeg kigger ikke, jeg lover det. Ja, ellers så får du også sådan lige en højre der. Hvor holder øjnene, jeg kigger ikke. Ej, det er sandt. Jeg skal have bukserne helt af, jo. Jamen, der står heller ikke nogen. Ja, du kigger nu, ikke? Hallo? Gå med jer, drenge. Kan den slet ikke zoome det her maskineri? Jeg kan jo ikke se det flasken. Det er lige meget, det er lige meget. Ja, den er der nu. Pisse så, Melina. Ej, Jo, du væk kan ikke på kigge. det. Jeg vil godt kigge væk nu. Jeg tror nok lige, der er minus point til gang efter. Hallo? Jeg har lige været sikker på, at den sidder Wow. helt ordentligt herinde i hvert fald. Jamen, kan du godt skifte, eller skal jeg sige? Ja. Så nu, Anne. Jeg prøver lige at filme så meget plastik, som jeg kan. Man kan ikke rigtig se, at du holder en plads. Du ligner bare en dreng, der står og pisse. Hvis jeg pisser i bukserne, ikke også? Det er fandme. Jeg er fandme ærgerlig. Ja. Det dur! Ja. Kan du se det? Ja, det dur fandme. Jeg pisser garanteret over i mine bukser. Ej, det var det. Og hvad så? Højt med det. Det kan ske for alle. Men du er da virkelig utæt. Jamen, jeg har sat sådan heller ikke pisset længe. Og jeg har drukket en del. Så. Virker der? Det virker! Ja, jeg har det hele på film. Så. Så er den færdig. Det skal jeg satanen se, jeg skal. Ja. Hallo, har du ikke stoppet den?